du skal bruge kortet, når du kører op. Så. Excuse me, you have to use the card when you... Jeg hørte dig først gang. Jeg vil gerne have de negativer. Nu synes jeg, de skal passe på. Det kunne gå af. Sidste advarsel. Eller skyder jeg dem som en hund. Altså, jeg har dem ikke her. Fortæl, det lukker i morgen. Nej, i morgen det er fint. Jamen, det skulle nok kunne lade sig gøre, så. Det lyder godt. Jamen, så velkommen da. Tak. Men vognen, den er punkteret lige hernede. Det skulle ikke have en mand, der kunne reparere et hjul. Jo, det ved jeg. Kunne du ikke rende over og spørge Ine Voldsen, om det er noget, han kan klare? Krigere fra nær og fjern! Fra Nordens bjerge, fra Sydens sol og Østens måne. Velkommen til slagmarken! Yeah! Nu skal jagtfælles skæbne besejles. Og så husk nu, at når man er død, så bliver man liggende ind til slaget, det er overstået, okay? Måske... Der var sgu ikke meget patter over det der, hva' Tony? Skat. Jeg er bare ked af, at det her er sket, og jeg er så glad for, at jeg kan snakke. Smål bare nederen! Ja. Du er i chok, ikke? Og det er sådan, man gør, når man er i chok. Så siger man sådan, så nu så læg dig ned og sov. Ikke? Godt. Ja. Nu kommer du bagud med tidsplanen, og så er jeg firmaen er helt op på halsen, ikke? Så derfor så vil jeg råde dig til, at du får styr på det her, og det er en aller helvede fart! Jeg giver dig en uge, og det er kun fordi, jeg er så fucking fæng. Derefter så er det dagsbøder, og det er 100.000. Det er hver dag, og du ved det godt. Det står i din kontrakt. Er du med? Ja. Om jeg ved noget om arveregler? Ja. Arveregler. Du vil gerne vide, om jeg har arvet. Er det det, det handler om? Nej. For jeg har ikke arvet noget. Jeg har lånt pengene. Du har lånt til det hele? Jeg bliver nødt til at melde mig selv. Kan du bare sætte dig ned nu? Ikke? Jeg har det dårligt, okay? Pas på dig selv, Ronny. Pas på dig selv, okay? Du er så fucking egoistisk, mand! Max. Det koster dig hovedet! Skal jeg bare prøve at dræbe dig? Prøv blot, og du må gerne tage din lille væbner med dig. En væbning? Du må tage Alexander med, så kom. Det er bare noget, vi leger, ikke? Med Kenneth. Han står nede i lobbyen og spørger, om han kommer op på værelset. Okay. Han har sgu bare kørt herind. Nå. Ja, jeg må hellere gå ned og møde manden. Nå, hvad er det også? Er du smuttet nu, eller? Er du okay? Ja, det er okay. Du er fint nok? Ja, det er helt fint.
Det. Du er sikker? Ja. Jeg kører bare lidt fjernsyn, det er fint. Så det er okay? Det er helt okay. Jeg skal også lige have kørt burgeren der, ikke? Så. Loftet. Så noget det tyder på, at han har sat ild til sig selv. Nå ja, der kan jo være sket en ulykke. Så. Du hører fra os. USB, baby!